nogensinde stået i den situation, at du skulle møde en handicappet, eller bare gå forbi en handicappet på gaden, og så har du tænkt, hvordan griber jeg lige det her an? I den her video, der kommer vi til at give nogle gode råd, som du måske kan bruge næste gang, du møder en handicappet. Nummer 1. Gå ikke ud fra, at den handicappede er døv. Freddy, han er ikke døv, og han har ikke nedsat hørelse. Og alligevel, du skal ikke så sige bare. Alligevel, så sker det rigtig tit, at folk de kommer hen, og de skal snakke med Freddy. Og så råber de ham lige ud. Nummer 2. Gå heller ikke ud fra, at handicaphjælperen er døv. Nummer 3. Gå heller ikke ud fra, at den handicappede er tungnem. Fordi ikke nok med, at folk de tit og ofte kommer hen og råber til Freddy, eller taler rigtig højt til Freddy, så taler de også tit rigtig langsomt og tydeligt, som om at Freddy han ikke ellers ville kunne forstå pointen. Og hvis der er nogen, der sådan kan forstå sådan cirka alle dialekter på dansk, rimelig hurtigt tempo, så er det dig. Du har en far fra Bornholm og en mor fra Sønderjylland. Og lige nu bor du i Nordjylland. Freddy han er i hvert fald med. Nummer 4. Gå ikke ud fra, at den handicappede er lavet af glas. Mange gange, når folk har skulle møde Freddy, så har de enten givet ham hånden eller givet ham en krammer. Så blidt og så roligt, som om, at de tror, at hvis de ellers gør det sådan normalt, så går han i stykker. Faktisk så er det jo sådan, i Freddys tilfælde i hvert fald, og med rigtig mange handicappede, at han skal have hjælp til at komme i tøjet hver eneste morgen, og der bliver han altså sådan hævet i til højre og venstre, og altså gør det ondt på dig. Det 5. gode råd, som jeg rigtig gerne vil give, det er, at man ikke skal undskylde for alting. Det er faktisk rigtig tit sket, at Freddy han er kommet til at bakke ind over en eller anden persons tæer, eller køre lidt ind i en, eller sådan noget. Og så har den person sagt undskyld, hvor det jo egentlig er Freddy, der har kørt ind i en, og det er ham, der burde sige undskyld. Og det er bare et eksempel på, hvordan mange mennesker tit tror, at det er dem, der gør noget forkert, og ikke den handicappede, der gør noget forkert. Og hvis det er den handicappede, der gør noget forkert, så kan de i hvert fald ikke gøre for det, fordi de er jo handicappede. Og det er jo rigtigt nok, at som handicappet, så kan man komme til at få en spasme, og komme til måske lige at daske til en, eller et eller andet, som ikke var meningen. Og så er det jo selvfølgelig ikke den handicappedes skyld, men det er bestemt heller ikke din skyld, så du skal ikke sige undskyld for det. Nummer 6 er, lad være med at behandle den handicappede som en baby eller et kæledyr eller sådan noget. Og det siger vi, fordi rigtig mange gange er kommet hen til Freddy, og så har de lige lavet den her, avet ham lidt i håret. Ja, gå væk, nemlig. Som om, at han var en lille baby og en lille hund. Og det er altså ikke så fedt at sidde der som en voksen mand, som godt kan tænke at blive nusset på den der måde. Nummer 7 er, tal til den handicappede og ikke til hjælperen. Det er rigtig tit sådan, at når der er nogen, der gerne vil sige noget til Freddy, eller spørge Freddy om et eller andet, så kigger de på mig og spørger mig. Og det er også rigtigt nok, at når man snakker med en handicappet, så er det rigtig tit hjælperen, som svarer for den handicappede, eller i hvert fald hjælper med at få formidlet det svar, som den handicappede giver. Men det er nu engang den handicappede, som du har henvendt dig til. Og så er det jo meget naturligt at kigge den person, man taler med i øjnene, og tale til den person, man taler til, egentlig, hvis det giver mening. Den 8. ting, vi godt kunne tænke os, at I vidste, det var, at det ikke er pinligt ikke at forstå den handicappede. Den handicappede er vant til, at mange mennesker ikke forstår, hvad han eller hun prøver på at sige. Og jeg ved, i Freddys tilfælde, der er det da i hvert fald federe, hvis der kommer nogen hen og begynder at snakke og har en samtale. Selvom det måske bliver lidt akavet lige at finde ud af fælles forståelse og sådan noget. Men du vil hellere have, at der kommer folk hen og snakker, end at man lader være med at tage kontakt overhovedet, fordi man er bange for, at man ikke forstår, hvad der bliver sagt. Nummer 9 er nok overordnet det bedste råd, og det er at møde den handicappede, som du møder alle andre i dit liv sådan set. Tal med den handicappede som en ligemand, lad være med at være nedladende, bare være venlig sådan set. På den anden side så er det også et godt råd ikke at være for overvenlig, og det er sådan set nummer 10. Vi har tit prøvet på, når vi har været på udflugter, at vi har mødt folk, som i bedste mening er kommet hen og begyndt at snakke, og det er også rigtig hyggeligt, at det skal bare gøre. Men nogle gange så bevæger samtalen sig i en retning, som er lidt ubehagelig for både mig og Freddy faktisk. Fordi der er nogle mennesker, der kan finde på at komme hen og opføre sig, som om de har kendt Freddy i flere år, og armen rundt om Freddy og hyggesnakke, og man sidder der og tænker måske lidt, kender vi hinanden? Og nogle gange så kan det også være sådan lidt mærkeligt, både for mig og Freddy, når folk kommer hen og kommer med kommentarer som, nej, hvor er det altså godt, det du gør for ham, og godt, der er sådan nogen som dig til at tage, der er sådan nogen som ham. Og det er selvfølgelig min i bedste hensigt, det er vi godt klar over. Men det kommer til at virke lidt som om, at man taler ned til den handicappede, og også taler mig rigtig meget op, som om, at jeg arbejder for Freddy, fordi det er et slags velgørenhedsprojekt, og sådan er det jo altså ikke. Sidst men ikke mindst, så vil vi meget gerne opfordre jer til
ikke at holde jer tilbage i forhold til at gå hen og hilse på en handicap. Vi skal dog også lige sige, at så er det altså ikke alle handicappede, der synes det er fedt, at man altid kommer hen og starter en samtale. Ligesom alle andre mennesker, så har man ikke lyst til at snakke med folk hele tiden, men jeg tror, at langt de fleste handicappede vil synes, det var ærgerligt, hvis grunden til, at du ikke kom hen og sagde hej, det var fordi, du er bange for, hvordan den samtale den skulle forløbe. Vi håber, at I har kunnet bruge den her video, og at I føler jer lidt mere rustet til næste gang, I måske møder en handicappet. Hvis I kunne lide den her video, så husk at give den en thumbs up, og abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Vi lægger en ny video ud hver onsdag. Hej! Nummer 1. Hvad er nummer 1?